Godmorgen alle sammen og velkommen til den her video. Det lyder som om, at klokken er mega tidlig om morgenen, men klokken er egentlig lige om lidt 9:30. Mika og jeg, vi har haft nogle lidt sådan hektiske dage de sidste par dage, i hvert fald med en masse ting og kommet sent i seng og ikke så meget søvn og sådan noget, så vi skulle lige have sovet ud i dag i hvert fald. I dag, der skal jeg vlogge endnu en gang. Jeg har nogle forskellige sådan planer, eller jeg har en plan egentlig. Men det er en lidt stor plan, Mika og jeg, vi skal nemlig til frisør. Og det er hos min altid elskede frisør, Sofie. Hun har klippet mit hår de sidste sådan 2-3 år eller sådan noget, og jeg vil ikke rigtig overlade det arbejde til nogen andre. Også fordi jeg elsker den måde, hun farver mit hår på. Okay, nu ligner mit hår jo bare en høstak. Men jeg tænker faktisk, at jeg skal have lavet pandehår i dag. Jeg har faktisk ikke rigtig sådan snakket med hende så meget om det, men jeg tænker bare lidt mere sådan, bare lidt mere af sådan noget her pandehår. Derudover så skal vi bare være lidt herhjemme, tænker jeg, hygge lidt rundt, lave noget god mad måske. Jeg har faktisk tænkt mig at lave noget kageagtigt noget, sådan noget crumble med æble i. Mika? Ja? Vi skal have noget morgenmad. Og hvad skal vi have? Ost. Vi skal bare have en ost hver. Godmorgen. Er du så i den? Du har søvn i øjnene i dag, hva'? Mika han mobber mig altid med, jeg har meget søvn i øjnene. Fordi du har det helt indtil det bliver aften. Det er fordi, jeg tror, at jeg danner søvn i løbet af dagen. Jo, det gør jeg. Så tænker jeg lige at få smidt lidt makeup i smasken. Jeg har gjort mig lidt klar her. Ja, vi har også gjort mig klar. Vi skal til at sidde til frisøren. Klokken er omkring 11:30, og vi tager bare vores løbehjul derhen, fordi det var meget hurtigere end med offentlig transport i hvert fald. Skal du være med her? Ej, hvor hyggeligt, Mika. Ej, det er super lang tid siden, vi lige har siddet her, hva'? Hver eneste gang, jeg kommer hen på kamera, så gør jeg altid sådan. Og sidder hårdt. Fordi jeg bare sådan, mit hår ligner altid en høstak. Så det er godt, at vi skal til frisøren, hva'? Men det bliver første gang i mit liv, at jeg ikke skal til sådan en frisør, der koster 150 kroner. Men jeg skal til nogle sådan gode, uddannede frisør, der kan lave alt muligt. Jeg kommer altid til de der bare lige tager trimmeren, og så lige. Men ja, jeg er spændt på det, som jeg aner ikke overhovedet, hvad jeg skal have. Det er lige om, du skal have farvet et eller andet, hva'? Nej, det tør jeg simpelthen ikke. Hvis det er sådan nogle naturlige farver, striber og ting op. Men skal vi ikke bare smutte afsted? Lad os smutte afsted på vores løbe, jo. Skal vi ikke finde noget mad også på vejen, hva'? Jo. Så er vi klar og parate med cykelhjelm og det hele. Vi er kommet frem til frisør Nørregård, og vi har lige fået noget te. Du har fået en kop kaffe. Er du klar til at finde ud af, hvad du skal have gjort ved dit hår? Jeg skal være skaldet. Nej, du skal ikke være skaldet, Mika. Jeg skal bare have lavet noget lyst i det, som jeg plejer. Noget, der hedder balage. Jeg kan aldrig finde ud af at sige det, men det er sådan noget i den retning i hvert fald. Og skal det bare være sådan måske lidt lysere end det, jeg plejer at få. Og så har vi ikke lige helt snakket om det her pandehår endnu, men nu må vi se, hvad Sofie hun i hvert fald siger til det. Hej Sofie. Nu får jeg lige farvet hår her. Det hedder det balage. Balayage. Nå, okay. Så jeg sagde det før. Balayage. Balayage. Nej. Jo, okay. Det bliver godt. Og vi har snakket lidt om pandehåret, ikke? Og vi tænker at gøre det. Få lidt mere sådan noget her til. Lidt mere pandehår til. Og lidt lyser. Hej. Skal vi lige give en update? Jamen altså, vi har været her i 6 timer nu. Nej, og du er ved at få farvet dit hår. Jeg er i gang med at få lavet mig om til en pudelhund, som jeg altid siger. Kan du sige? Ja, jeg siger det i hver video, at jeg er en pudelhund. Men det er fordi, det gør man virkelig. Og vi har også lige spist en pizzaslice. Den var virkelig fedtet. Hej, har du smagt den her? Nej, hej. Den var virkelig god, den her. Har du smagt den? Ja. Så kom vi igennem med hele håret. Jeg har også lige fået et par madpakker her i pandehåret. Nå, men jeg kom til at glemme mit tebrev i den her te, så nu blev den alt for stærk. Høj mad. Så er det blevet Mikas tur, han får lige en omgang hårvask her, og han siger, at det er meget, meget dejligt. Det kan jeg godt bruge hver dag, det her. Det kan jeg også godt. Hvad okay. Vi skulle gøre det til sådan en morgenrutine, at vi giver sådan en omgang til hinanden. Bare have sådan en her derhjemme. Hold da op, nu fik vi lige suget ind her. Så skal du have vasket hår, sådan noget hovedbundsmassage. Så har jeg fået vasket hår, og nu skal vi lige have det tørret, vi har det glattet, og så skal det klippes. Vi har fået klippet håret og lige en pynter i gang. Nu ser vi rigtig godt ud, hva'? Ja. Så jeg fik også lige noget sødt pandehår her. Det bliver sjovt at se, når jeg lige selv stylede det, om det er noget, jeg kan finde ud af.
Nu skal vi hjem af. Han har med pizza. Jeg står lige nu i Rema, fordi jeg lige skulle have en smør og en piskefløde til den der crumble. Jeg skal lave senere sådan noget kageværk. Se, Mia, han sidder lige der og spiller klaver, hvor han sidder. Så er det rigtigt, at jeg spiller klaver, hva'? Hej. Hej, hvorfor ligger du under sofaen? Det er hyggeligt. Okay. Vi er hjemme igen, og jeg har fået klippet mit hår, farvet mit hår, og Mia har også fået et nyt haircut. Og jeg skal lige vende mig til det her pandehår, kan jeg godt mærke. Det bliver jo 100% også anderledes, når jeg vasker det, og jeg selv får lov til at style, eller hvad man siger. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt lige at se med til frisøren. Nu sidder vi her på gulvet endnu en gang, fordi det skal man gøre mindst to gange i en af Jasmines vlogs i hvert fald. Jeg har fået tilsendt nogle ting fra Panserglas, for jeg er en af dem, som ikke altid er god til at passe på min mobil. Men ja, jeg tænker lige at gå igennem i hvert fald nogle af de her ting, jeg har fået hjem, så I ligesom kan få lidt inspiration til, hvordan I kan passe på jeres mobiler på en lidt sådan pænere og bedre måde. For eksempel så har jeg fået det her Clear Case cover hjem fra Panserglas, og det beskytter ligesom ens telefon, men det er ligesom også sådan gennemsigtigt, så man ligesom kan se den farve, jeg har købt min iPhone i. Det er i hvert fald mega, mega nice, og så elsker jeg også, jeg ved ikke helt, om I kan fornemme det, men sådan det går op over skærmen. Jeg har også fået noget mega cute hjem, som er sådan en her pophead pakke med sådan noget Swarovski. Hallo? Hallo, man kan ikke se dig, fordi du er så bleg. Ja, så bleg jeg lyser op. Arv mine fingre. I den her pakke, der er en popsocket, en screen spray, en screen spray. Nej, hvorfor kan jeg ikke sige det? En screen spray, som man kan bruge som sådan en antibakteriel spray til ens mobil. Jeg får ofte sådan bumser her, fordi at jeg går i hvert fald ud fra, at det er fordi, jeg taler telefon, uden at min skærm er ren. Det kunne jeg godt forestille mig, at det også kunne have noget med det at gøre. Så jeg har i hvert fald tænkt mig at bruge den her spray, sådan, når jeg lige husker det. Og så er der også sådan et panserglas med en cam slider på, og det vil jeg altså lige vise jer. Så har den sådan en lille Swarovski-sten som cam slider, så det er bare ret cute, synes jeg. Så kom, Mika. Nu skal vi rense med mobil, og så skal vi have sat det her panserglas med cam slider på. Der er sådan en lille guide med her til, hvordan vi ligesom skal gøre det. Først skal vi have den her vådserviette. Ej, den ser clean ud, hva'? 16-16! Derefter tager vi mikrofiberkloden. Lige polerer. Nu skal bare sørge for, at der ikke er nogen små døvekorn. Det gør vi med det her klistermærke. Så er det bare at tage den her på. Så er den på, du bare have den her af. Og så til sidst er der nogle små luftbobler, som man lige kan skrabe ud. Så kom panserglasset på. Jeg synes, det er mega vigtigt at have en eller anden form for panserglas på. Det er bare en god idé. Det er bare en god idé. Og så synes jeg altså, det er mega cute med den her cam slider. Og det er simpelthen, hvis du har lyst til den her lidt ekstra tryghed og sikkerhed. Jeg synes i hvert fald, det er meget rart ligesom at have. Så har jeg faktisk også fået den her spray, som jeg viste lidt tidligere. Den der screen cleaner, den har jeg også lige fået hjemme sådan lidt større end. Og en iPhone-ledning, som er 2 meter, hvilket faktisk er ret rart. Vi har altid de der små iPhone-ledninger, og vi mangler faktisk lidt længere end. Det er sådan en glas derovre, så jeg kan se, hvad der er på fra siden. Han skulle lige forklare det. Det er faktisk meget praktisk for os, fordi vi sidder altså og redigerer i toget. Så det her filter, det sætter man simpelthen på computeren, og så er der også en indbygget cam slider, som jeg lige demonstrerede lige før. Så du har så den ekstra tryghed her på din computer også. Og så er det bare mega nice, at man kan se sådan, hvad der foregår på skærmen lige foran, med folk, der sidder ved siden af en, ikke kan. Og så kan man selvfølgelig også bare få deres helt basic panserglas her. Og hvis I har lyst til at passe godt på jeres mobiler, eller tjekke nogle af de her ting ud, jeg har vist i den her video, så har jeg et link ned i beskrivelsen. Og så kan I faktisk også få 25% rabat med den kode, der står her over skærmen. Den er PZJASMIN25. Mika, jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal lave den der crumble nu, eller om vi skal have noget mad, eller hvad sådan status er på livet. Jeg vil gerne have noget kage. Jeg vil gerne have noget kage. Jeg vil gerne have noget kage. Men det kan godt være, at vi lige skal tage noget normal mad først. Jeg har lyst til rugbrød. Jeg vil have noget rugbrød. Vi har også spaghetti kødsovs. Jeg vil have lyst til spaghetti kødsovs. Okay, så spaghetti kødsovs nu, fordi nu er klokken sådan 4:30, og så kan vi nemlig også nå at få lyst til kage i aften. Ikke? Er det ikke en god plan? Det er lige præcis. Det er planen. Hvor er jeg bare skør? Så er der spaghetti. Ja, vi laver lige noget spaghetti, og så har vi noget restkødsovs her. Ej, jeg har bare ikke snakket om andet end min æblecrumble i dag, men... Ja, nej, det har du virkelig ikke. Vi har nogle æbler her, så vi skal også lave æblecrumble bagefter. Here comes the music. Varmet os noget kødsovs med spaghetti. Mm. Nu er klokken også lige blevet 5:30. Og der skal bare ketchup på, der skal. Kan I godt lide ketchup? Åh, hvad var det, der stak mig? Skæg.
Nå, det var mit skæg. Kan I godt lide ketchup i toast, ketchup i kødsovs og ketchup i lasagne, på lasagne? Altså, kan man skrive ja, hvis man kan lide alle tingene? Bare skriv noget af det. Nå, jeg tænkte lige, det blev tid til lige at lære en ny TikTok, og den er super, super nem, men jeg kan stadig ikke finde ud af den. Det er fordi, der er sådan en øvelse med, hvor jeg skal gøre et eller andet sådan noget. Ah, men det var jo perfekt, må jeg ærligt indrømme. I kan lige få lov til at se den her. Mika til at lave en TikTok med mig. Det var det, det skulle ske. Men det eneste, du skal gøre, ses det her. Det er godt, at du siger, at det eneste, du skal gøre, det der, og så laver du noget fuldstændig forfærdeligt. Okay, vi skal bare være lidt langsomme, okay? Smag gifle? Ja, lad os lige smage sådan en. Det er en chokolade karamel gifle. Den mangler noget. Det er okay, kanel er bedre. Men det er bedre end den der æble, det der var. Æble crumble tid. Så kom crumplen ud af ovnen, og det ser interessant ud. Det ser meget interessant ud. Jeg har også lige lavet noget flødeskum til. Så Seacon spillet frem her. Det smager meget lækkert. Så er det min tur til at smage lidt flødeskum her, lidt crumble og lidt æble. Ej, det smager godt det her. Det må du godt lave hver aften det her. Nå. Du bliver bare fået med at snakke. Har du også set Dread? Det er det her. Dark Chocolate Nox on TikTok. Vi skal til at se noget serie nu, ikke også, Mixen? Jo, det er så rigtigt. Så har vi set et afsnit. Et afsnit serie. Hold fast, det pyntede os bare lige med spidserne, kan jeg godt lige mærke. Nu vil vi bare børste tænder, og så vil vi gå i seng. Det var en god æblekrop. Godnat. Oh god, I can't wait for my little friends to Instagram. Woo! Bye! Bye.